Start ved Søster Sidevind i Besser og gå mod øst forbi Morgan Garagen. Derefter skarpt til højre. Ved grusvejen holdes til venstre. Her har stået en gammel mølle, som blev sat i brand, da der skulle optages en film. Ved den gamle skydebane går ruten tilbage mod Besser. Og her kommer vi forbi den gamle brandstation. Turen er slut. Og hos Søster Sidevind kan kaffen og kagen nydes.